Jeg begyndte til klaver, fordi at jeg både selv havde lyst til det, og så var mine forældre sådan lidt med inde over, at de ville godt have, at jeg startede til et instrument og sådan noget. Det er jeg også rigtig glad for, at jeg gjorde. Klaver er jo et tangentinstrument, og dem er der jo nogle stykker af, der er selvfølgelig klaver. Og så hvis man er over i de lidt mere moderne, så er der jo keyboard og synthesizer. Jeg synes, det er rigtig let på klaveret at få et overblik, fordi at tonerne de er der alle sammen sådan lige ved siden af hinanden, og det er meget sådan let bygget op. Det er et meget visuelt instrument, og et instrument, hvor man ligesom ser sammenhængen imellem toner og musikken. Jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt at gå til samspil, fordi at for det første så er man sammen med andre mennesker, og man har noget socialt der, og så er det rigtig fedt at spille med andre instrumenter end over sit eget. På min samspilshold har jeg været blandet med folk fra andre skoler, og det har været rigtig, rigtig sjovt at lære andre nye mennesker at kende. Klaveret kan bruges i mange samspilssammenhænge. Typisk er klaveret jo et akkompagnementsinstrument, hvilket betyder, at det ledsager en eller anden melodi. Så det kan jo være helt enkelt fra, at man spiller klaver til en sanger. Det kan være klassisk, det kan være rytmisk, det kan være en fløjte. Og det kan også indgå i et band, det kan være et rockband, det kan være, hvor man måske spiller på et keyboard, så man kan spille andre lyde, man kan spille jazz. Stort set alle musikgenrer kan der indgå klaver i. Nogle gode grunde til at starte i musikskolen kunne være, at man kan møde rigtig mange nye mennesker. Jeg har i hvert fald mødt ret mange nye mennesker, jeg er gået her, og så lærer man også noget, og man kan bruge musikken rigtig, rigtig meget i fremtiden, hvis det er det, man vil. Og man får sådan en helt anden bånd til folk, når man spiller musik med dem. Ja.